Halløj, og velkommen til. Der har været et par dage uden videoer, fordi jeg har haft travlt. Jeg har været nede og besøge Bimse, hvor vi også har optaget video til hans kanal. Det kommer ikke noget hertil, fordi Bimse har ikke så godt internet, så vi kunne ikke nå at ja, både optage og uploade og så videre begge to. Så det blev ham. Men det er også fint nok. Vi er tilbage, og i dag der starter vi med at spille sådan et Deathrun map. Ham der, Skissers, jeg ved ikke, hvordan man siger hans navn. V2, hvor man så, eller ja, der er en masse baner, og jeg kan komme til og med nummer 8. Ja, jeg er ikke med nummer 8, fordi den er svær, den kan jeg klare. Jeg kan klare de første 7, der er jo med lidt problemer, men det kommer I til at se. Og efter det, ja, så er der bare helt normale squats. Det er klippet over lidt forskellige dage. Nogle det er fra før jeg tog ned til Vimse, andre det er efter jeg kom hjem. Så det, ja, det er sådan lidt fra dag til dag, men jeg samler det bedste, og så lægger jeg det sammen til en video. Så det er forhåbentlig godt nok. Og så må jeg også gerne huske, hvis jeg har lyst, at gå ind i itemshoppen, og så skrive supporter creator. Kønne for eksempel. Det kunne være et godt bud. Det står også her, hvis jeg kan lige finde det med min skærm. Det er lige her et sted. Der har jeg lavet sådan en lille, ja, lille ting. Der kommer til at stå under min mat. Før der var der sådan en lille billede af en taske og et map, så, fordi at vise genvejen til de to ting. Og det var, synes jeg, var lidt grimt. Og nu tænker jeg, så putter jeg sådan en lille en derinde i. Og hvis den er for træls, så må I skrive det, så må jeg prøve at fjerne den. Jeg prøver at fjerne, så kan jeg fjerne den. Men det er bare for at prøve noget andet. Og så kan I også huske hele tiden, hvilken kode det er, I skal bruge, så det er jo fantastisk. Men ja, nyd videoen. Og er den, hun starter? Det er den ikke. Er den? Er den? Okay. Så planen er, at jeg skal komme til niveau 8 i den her. Jeg har været det et par gange. Det er det igen. Og sandsynligt ikke. Fordi jeg har ikke rigtig spillet den så meget for det sidste. Det er det mindste ikke på min egen computer. Jeg har været nede ved Bimse. Og der har jeg så prøvet hans computer lidt. Og så har jeg så vendt mig lidt til den nu. Og det er lidt dumt, fordi nu skal jeg tage vende mig til min egen igen. Jeg er en, der hurtigt vender mig til nye ting. Og det er lidt dumt. Så det er hop, jeg altid fejler. Jeg fik den den her gang, yes. Så er det her level. Jeg kan godt lige hurtigt prøve den med mellemrum. Men det er rigtig svært med mellemrumstasten at time de der hops. Så det jeg plejer at gøre, de gange jeg klarede den, der har jeg bindet scroll til hop. Sådan at, ja, så den er nemmere at time med, hvornår man skal hoppe. Det betyder ikke, at den er nem. Men den er nemmere. Så vi gør lige sådan der. Og når jeg trykker wheel up, så hopper jeg. Burde den være nemmere at time, og så dør jeg selvfølgelig med det samme. Det er rigtig uheldigt. Men stadigvæk, det burde være nemmere. Det er overhovedet ikke nok. Nej. Men den her kommer nok til at sidde fast på en tid, så jeg er nok tilbage om lidt. Nej, så tæt på! This is getting stupid. You got to be kidding me. Endelig. Det tog også kun, nej, kun og kun. Det tog nok 10 minutter. Jeg har prøvet at tale længere om det. Nu er det så den her, og den er jeg også rigtig dårlig til. Fordi jeg er rigtig dårlig til at pege de traps. Den er nem for rigtig mange andre. Jeg har svært ved den. Og nu er det sådan, at ham her, der har lavet det map her, han har opdateret mappet. Og der skulle den her, det her niveau vist være meget, meget, meget sværere. Og jeg synes, det er svært. Så ja, når den bliver opdateret, så kommer jeg ikke til at spille det. For jeg kommer ikke ret langt. What? Okay, så tager jeg altså first try. Det plejer jeg ikke at gøre. Nå. Kan man også tage den her first try, eller? Det er nok for optimistisk. Ja. Eat. Okay.
Oh no. Det er ikke nok her. Kan man det? Det kunne man godt. Okay. Fikse det hele. Oh no. Det er nok. Yes. Okay. We got this now. Jo, måske. Nej. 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 Yeet. Så det kommer nok til at dø det her. Nope. Og den næste. Nej, hvad for det? Yeesh. Og op. Det ikke nok. Hvad? Nej, jo. Okay. Ikke fail den gang. Please. Det ikke nok. Det ikke nok. Det var nok. Yeesh. Det er simpelthen kommet for højt op tit. Ej, jeg klarede den! Ej, det tæller ikke. Yeet! Ja, så er der så det her helvede her, som jeg aldrig kommer nogensinde kommer igennem, uanset hvor meget jeg kommer til at prøve. Jeg kan prøve en gang, og så når jeg så dør, så kommer der bare nogle normale clips af noget squats. Fordi det her, det... Ja, det kommer ikke til at ske. Det var et rigtig dårligt forsøg, men jeg kommer ikke til at gøre det meget bedre alligevel. Står på den der ting der! Så han ikke fucking bliver ramt af trappen. Nej, lad være med at tage ham! Han er min! Nej, hvor er I tavlige! Godt for ham der. Hvem skal kåre i stedet hos mig for? Derfor skal du sgu ikke kåre mig! Okay, kan jeg gribe dig her? Kan du lande oven på mig? Så tester vi lige. Nej, men det er ikke den vej. Nej, nej! Hopper du den vej? Bim, så du dræber! Hey! Mati, nej! Mati! Mati! Nej, lad være! Au, jeg forsidner jer da også nu. I hoppede ud. I går mod... Jeg blev skudt ind fra. Powder er ret. Åh, der er fire her! Åh, oh, nej, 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 nej! Fuck. Begge en. Han først er en trap. Fuck ham. Lægger to nok ned under. Vi har ikke mistet nogen. Wow! All good, all good. We got this, we got this, we got this. Hun er ved. Hun har... Du rammer hende en gang, cirka. Bum. Er der en person der? Nå, okay. Han stod meget stille. Det var han var sikkert i gang med at rest. Det kan faktisk godt være nu. Ja. Hvor var det henne? Lige ved den der kone. Åh. Du har en quad crit long pass. Nå, jeg dræbte en. Han knoklede en. Knoklede en mere. Nej, han knoklede bare en. Jo, oj, han... Han er gået ud. Han er op. Åh, åh, åh. Det var ham, du knoklede. Er der bare ej? Jo. Oh, no. Jeg kaldte dig. Nå. What? Nå, der. Okay. Det er selvfølgelig nok. Åh, oh, fuck. Dang it. Der er ikke noget gemme tilbage. Jeg kaster bare næse over og håber på, at jeg rammer en. Det gør jeg nok ikke. Der var en, der satte en trap oven på mig, men trappen gik ikke af. Han nå. En nå. What the fuck? Kan han komme op på 100? Han kan komme op på 100? Ja. Bag jer! Åh!
Åh, bag mig. Byg, byg, ja, det er, du beskytter. Jeg er i gang. I gang stadig 16. I mange af 16 mere. Jeg ved ikke, hvor de er. Hvor mange har vi? Vi er rundet over 100. Oh shit. Ja, I kommer over 100, ja. Der er en lige sødest her. Ja, kun Hugo. En ramt 100. Jeg kan ikke nå mere. Au, jeg dør. Ja, bare stop. Nej. Ikke nok. Okay. Never stop. Ej, vi døde. Der kommer en med sniper. 228. En ramt med en hund. Sniper, nice. Han ramte 90 om der. Nice. Det er flere, der er tre mere. Nå. Åh, fuck, der er ikke ovenpå mig. Sådan her. Au. Og de har flere stings. Nå, ja. Fuck, jeg blev tæsket. Var der nogle helt andre, det der? Ja. Skyd kat. Der er mere bag dig. Han har kun en pistol. Han pickaxer dig. Jeg har ikke rigtig skud til den. Eller liv. Ja. Nej, jeg ved ikke først, jeg havde ikke... Jeg havde sådan ingen våben. Jeg havde ikke våben, jeg havde en liv, hedder det. Der er faktisk rigtig mange. Nej, jeg rammer ham. Ja, der var jo tre andre løbens. Lille en, sådan ikke? Ja. Oh my god. I'm a boot. Åh, bims, det er masser. Okay. Okay, bagfra jeg er der for stykker. Var det et nyt hold? Det tror jeg. En lov, en mere død til tilbage. Help! Kan du der? Hej. Det var det samme hold, de var bare slået det virkelig om. Nå. Han er ved. Han er nok. Au. Jeg dør i zonen. Jeg dør. Åh, fuck. Jeg blev læst. Dang it. What, der er en hernede? Nok. Har du? Han er laseret. Han er død. Ikke en pump. Wow, okay, wow. Han er ramt. Ja. De har skjort ham med ballongerne. Han er ved ham med ballongerne. Han er nok ham med ballongerne. Ham med ballongerne. Ham med ballongerne. Bag ballongerne. Han er ramt for 60 skjort. Han er på kort. Ja, jeg tog herinde mig. Fuck. En ud. Hallo. Der er nogen, der er blevet kudt. Det har man nok. To low her. En nok. Den anden han har også low. Ja. Der er en på mig. Jeg kommer over til mig. Er han helt over? Han er bare sur. Ikke mere nok. Han er ikke noget shield. Mange. Der er han med.
meget kønne. Hvad nu? Han skrev? Ja. Hvad er det? Snakker I en, hva'? Wow. Du tog for lang tid. Ja, du er rigtig længe om det. Prøv det. Okay, ja. Hvad laver jeg? Fik du? Ja. Ja, de hitter han. Ja, ja, de er en trap. Og så det der flyvemaskine. Der er en lander om bag dig. Han er vild. Okay. Og nu kommer de andre. Ja. Der er en, der ved, han er på mig, ja. Kommer. Nice. Han er død. Holy shit. Eller den brummede bare den der. En nok. Nice. Tror han går efter res, måske om bag det træ der. Nej, hvor er han? Lige hernede. Au, for satan, hun har mig. Nå, for han kommer op der. Han er død. Der er nogle bag os. Nogle lander, ja. Død. Nice. Nå, den lige nede under os. Hvordan er fanden ramt den der mig? Og lige to minus. Jeg prøver lige til. Og bare en blik mig. Okay, nok. Ja, det er også lige med. Der er en med minigun lige for mig. Han er laser, han nok. Nice. To tilbage. Det er han, der er for langt. Jeg er en laser på den her. Nej, hvad? Nej, du har med ballonger. Han har 1 HP ham der. Oh fuck, jeg fik syg der. Du er fast. Oh no. Han skal bare finde ham, den han kommer ned nu. Jeg tror, han lige er helt lidt der. Yes. Jeg sætter fast, ja. Nej! Jeg skal ikke se, hvor meget der. Dang it! Ham der under dig her. Oh fuck, jeg er sin bag mig. Og der kommer 2 flyver nu. Bloom! Tak. Bare have et våben. Der ligger bare et våben derinde. Han var jo ikke død så vildt. Der er 2. Der er lidt vej. Han døde. Han er død. Hvor er det der? Hvad siger du? Det er nok herovre. Han er bare død. Nice. Han er bare hvid, han er så. Yes. Han er bare nok. Nice. Det er en ramme 99 skjold. Hvorhenne? Der. Okay. Er det en der? Nej. Så er Mads bare videre i kamp. Ja da. Fuck, satan. Skyd ham her, babes! Finally, prøv at komme ind til mig. Der er en arm, en del her med mig. Hun er low inden, men hun er heal selvfølgelig.
overhovedet ikke, hvad der sker. Hun er bare der. Hun er bare derude. Nice. Åh, oh, derovre, ja. Men på vej. Det var mig, der snipede. Åh, oh, der var to chuk-chuks i en! What? What? Er det muligt? Det var en heavy sniper, to chuk-chuks. Det skal være muligt. Han nok ham øverst. Nej. Nej. Jamen, hvad siger du? Du rusher også bare i kamp, når det er dig, jo. Men det er jo fordi, jeg vil have kyldst det, for jeg ved, hvis I er det, så er den fra mig. Nice. Skal du bare lade være med? Whoop! Klar på, at jeg lige... hvordan fanden er man lavet 90? Så kommer sådan her. Ej, kan jeg slet ikke finde ud af. Det er sådan noget, den skal. Fisk. Yeet!